tidligere på RC. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der har vi Boje Laursen i studiet, som har valgt at komme frem med hans mening om hans søsters Fies nye bryster. Det kan man ikke røre ved. Brænder din finger. What? Det er din søster. Hvordan kan det overhovedet komme på tale, du vil røre ved hende? Det er jo incest. Det kan jeg slet ikke håndtere. Boje, du er simpelthen for ulækker. Du skal ikke give mig det stodder smil. Hvad vil du overhovedet få ud af det? Blod i trusserne ud. Altså fy for helvede! Jeg har desværre ikke lige kunne poste, da jeg ikke har måttet filme herinde. Jeg gider sgu da heller ikke at se, at der er bløde trusser. Kan vi ikke komme over på et andet emne? Hvem kan du bedst lide af de tre værter, der er blevet annonceret til Guldtuben? Ingen anden. Det er ikke min type. Spørgsmålet går ikke på, om det er din type eller ej, din liderbuks. Det må byde lidt. Jeg tror, jeg skifter emne igen, inden det her det glider fuldstændig for sporet. Lad os snakke om dine venner fra Paradise Hotel. Jeg hører, du kommer rigtig godt ud af det med dem. Det tager det bare stille og roligt. Det er meget hyggeligt bare at hygge sig med drengene lige nu. Altså, måden samtalen er gået med dig i dag, Boris, så ved jeg ikke helt, hvordan du bruger hygge med drengene i den her sammensætning. Der er jo Jonas. Okay, fint. Så går jeg og hygger dig med Jonas. Jeg vil stadig ikke vide, hvordan I hygger jer. Hår ud over det. Jeg sagde, jeg ikke vil vide det, Boris, for helvede! Er der ikke et seriøst emne, vi kan snakke om? Det er der faktisk. Nej. Nå. Jamen, skal vi så bare snakke om dig, eller hvad? Siden du er så fucking selvglad. Hvad går du op i? Prøve at ødelægge noget for en, som ikke har gjort noget galt. Ja, og du gør det fucking godt, mester. Det vil jeg mene. Her Boris. Det er udfordrende, spændende og en lille smule sjovt. Ja, udfordrende, fordi jeg snart stikker dig en. Spændende, fordi du muligvis kan se frem til, at jeg snart stikker dig en. Men slet ikke sjovt. Fordi jeg og nogle af mine venner også, fordi jeg er en kylling, snart stikker dig en. Det er jo noget, man må leve med. Okay. Så du vil godt have, at vi stikker dig en? What the fuck? Jeg er 100% klar. Boris, nu skal jeg hjælpe. Andet har jeg ikke at sige. Rydder folk op efter sig selv. Om vi rydder op på gerningsstedet efter, vi har tæsket dig ihjel? Okay, du er pisse ligeglad med, at du dør. Bare der er ren ved gerningsstedet efter mordet. Hvis mig og mine venner nu lå dig leve, Boris, hvad så? Så starter jeg igen på YouTube. Okay, så tror jeg bare, vi dræber dig. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag.